Der er 10 år og 7 dage imellem os. Og så jeg har fulgt Jørgen lige siden han blev født, og har været en del af, hans familie også. Og det er så... Nej. Ja. Men han er en god dreng. Yes. Skal vi bede sammen. Tak her for din gode imod os. Tak fordi at du vil hjælpe os at, finde balancen i alt det her. Også de flotte gaver, du har givet til kirken og til menigheden. Tak fordi at, det er sådan nogle flotte perler, som du betroede os. Og tak fordi vi må få lov til at håndtere dem på respekt og værdig måde til velsignelse og gavn for din kirke. Det beder jeg om. Og tusind tak for gaven. Jeg er formand for Landskomiteen for Himmelske Dage. Hvis det er den. Hvor var den? Nej, det har jeg ikke. Men godt. Og hvis der er nogen, der er Dansk Kirkes Råd, det Himmelske Dage hører under Dansk Kirkes Råd, og, jeg er formand for Landskomiteen, der arrangerer Himmelske Dage hver tredje år. Og vi er 40-45 kirkelige organisationer og 15 kirkesamfund, der er gået sammen omkring det der kæmpe event. I Herning var vi 35.000, og vi var i boksen 8.500 til en kæmpe himmelsk show. Og I kan se det himmelske show på, nettet på TV MidtVest, TV MidtVest, TV 2 MidtVest, og søg under det himmelske show. Så har du 2 timer og 13 minutter på boksen i Herning med 8.500 og et kor på 1.800 under Hans Christian Jochumsens ledelse. Det var en fantastisk aften i boksen i Herning. Så tusind tak for jeres gave, også til Roskilde bliver anderledes, fordi der er en anden klangbund i stiftet i Roskilde. I 25 kommer til Aarhus, og vi har allerede haft møde med biskoppen i Aarhus omkring planlægningen i Aarhus i 25. Så det er min lille tillidspost. Så skal jeg høre, vi kan den der, eller skal vi bare... Den er altså bortrykket. Flot. Den er bortrykket, hedder det. Ja. Den er bortrykket. Så er det et spørgsmål om, jeg kan sætte min egen til, fordi så kunne jeg selv køre den. Så bliver det lidt teknisk her. Og vi har god tid sådan onsdag aften her. Der er ikke noget, der skal... jeg skal lige på mit eget net her, nemlig, hvis jeg skal have åbnet min computer. Så det er så... Hvad gjorde Paulus uden PowerPoint? Yes. Så skal vi bare lige have stik i heroppe. Kan vi klare det? Jeg stod engang, altså jeg var rejseleder for udenlandsrejser til Israel. Og så kan jeg huske, at vi stod op ved Genesaret Sø. Er nogen af jer, der har været ved Genesaret Sø på bjergprækken, det sted, hvor vi holdt bjergprækken? Og så var jeg sammen med Jens Arne Skøt, som er gift med Bodil Skøt fra Dansk Israel Mission. Så stod vi deroppe ved, ved Genesaret Sø, og jeg har altid undret mig over, at man kunne... og man kunne klare at tale til 5.000 mænd og uden kvinder og børn, uden mikrofon på højtaler. Og så, okay, du har en super. Godt, så er det lige rundt. Så går vi tilbage til det, der bliver aftalt. Godt. Og så skal jeg lige gøre den her færdig. Og så fortalte jeg til Arne, at bjergprækken, det er sådan skål. Der var bjergbrønden, det var også en dal, et dalsrøg, ligesom det har form som en skål. Og så den anglikanske kirke havde konvent synode i... Pinsekirken startede i Azusa Street i Los Angeles den 9. april 1906. Det var efter en periode med enorm åndelig tørke. San Francisco var blevet ramt af et jordskælv året før, som virkelig havde rystet det vestlige Amerika. Den kristne kirke, den evangelikale kirke, var efterhånden blevet borgerlig, har fuldstændig mistet sin kraft, sin kilde,
Og så er der en lille gruppe mennesker, der samles i et lille afdanket kirke på Azusa Street i Los Angeles. Og de mødtes bare til bøn, og den 9. april 1906, der bliver Guds ånd udgydt over dem. På sådan en dramatisk måde, at de bliver slået til jorden, og de befinder sig på knæ der, og de mærker, at Helligånden kommer som en vind, og de oplever pludselig, at de bibelske nådegaver kommer i funktion, og at de oplever en enorm, enorm helliggørelsesvækkelse, hvor synder bliver bekendt, og det bliver en noget, som rygtes i hele kvarteret og hele området, og det sætter sig dybe spor i Californien, det der sker der. Det, der kendetegner Pinsekirkens start i Azusa Street, det var, at det lederskab, som udsprang af det, bestod af hvide og sorte, hvilket var fuldstændig utænkeligt. Det var helt utænkeligt, at en sort kunne være menighedsleder. Og det andet, som var utænkeligt, det var, en kvinde kunne sidde i menighedsrådet. Det var helt utænkeligt. Og en af de stærkeste af de tjenester, der blandt kvinderne, det var en blind. Hun var blind. Det var en genopdagelse af de bibelske nådegaver, inklusive nådegaver til helbred. Så var en i ledergruppen blind. Det var en fantastisk velsignelse, det her det blev til, som spredte sig helt over hele USA som steppebrand, og kom via TV Barat til Norge i 1908, og som også betød rigtig meget her i Danmark. Når jeg tager den næste slide her, så er det ikke for at hænge et enkelt menneske ud, men jeg nævnte eksempel, så er vi cirka 100 år længere fremme, en afrikansk helbredelsesprædikant, Charles Indifon, som kom hertil i år 2000. Han er et barn af trosbevægelsen, og trosbevægelsen på en eller anden måde, hvis det er mit ærne i aften, I skal adskille Pinsekirken og trosbevægelsen. Og i vores sammenhæng har vi ikke været gode til det. Vi har simpelthen været nogle klovner til det her. Vi har alt for lang tid ikke magtet at lave den skillelinje. Men når jeg tager det med i aften, så er det han er en meget, meget dejlig menneske at være sammen med, Charles Indifon, men han står for en teologi, som er helt ude i ham. Og det er, han kom hertil i år 2000. I februar år 2000 kom han til Ringkøbing. En lille gruppe ude i Ringkøbing inviterede ham, havde hørt om ham. Og TV2, åndernes magt, hørte om det der, og tog en mand med fra København, som var uhelbredeligt syg med sine øjne. Han ville blive blind. Han havde lægernes udsagn om, at han var uhelbredeligt syg, og at så skulle det prøves af, om det virkede. Så kørte TV-holdet hele vejen fra København til Ringkøbing, og manden blev monumentalt helbredt. Og det røg direkte i kassen i fjernsynet. Kan I huske tekst eller serien der for 20 år siden, det hed Åndernes Magt. Det var, det var virkelig noget, som medførte rigtig meget. Og så på det tidspunkt var jeg ansat som præst i bykirken, som hjælpepræst i bykirken i Odense. Og vi fik så tilbud om at få Charles Indifon til Odense, og jeg var meget, meget skeptisk. Jeg var meget skeptisk og synes ikke, det var en god idé. Men lederskabet ville det, og den ledende præst ville det, at sådan, og så blev det sådan. Og han kom til Odense, og der var enorm publicity omkring det. Ham der, københavneren, var blevet helbredt, det var synligt for alle. Det var helt tydeligt, at også i forbindelse med hans møder i København, så havde vi en ung pige ude i Voldsmose, en etnisk dansker, som var i sklerose, sad i kørestol, og som var taget turen til København, og som kom hjem uden kørestol. Kom hjem uden kørestol.
Og sad til vores møder, da Charles Antiford kom, han kunne sige, hende der, hun har oplevet guddommelig helbredelse. Og, og vi havde nogle møder i noget, der hedder Sankt Jørgenshallen. Der var simpelthen så lange køer til at komme ind. Og jeg husker en aften, hvor jeg tog toget ind, derfor hvor jeg bor, ind til Odense. Og da jeg kom ned på stationen, så tog de to borgere ud af toget, IC3-toget. Og bar igennem Odense Banegård Center hen til kirken. Og, og hans forkyndelse var, at alle ville blive helbredt. It's easy. It's easy. Og han kunne fortælle den ene historie efter den anden, og vi kunne se hende derude for vores mos, hun sad der jo. Og jeg vidste jo også, og kendte også den historie fra København, og jeg havde også snakket med den mand. Men han sagde, at alle ville blive helbredt. Og han er barn af herlighedsteologi, som udspringer Kenneth Hagins skole i Tulsa i Oklahoma i USA. Og herlighedsteologien, det er en sammenblanding af pentekostal teologi, og så at den amerikanske drøm om, at alting kan lykkes, og at name it and proclaim it. Hvorfor køre rundt i en Suzuki, hvis du kører rundt i en Mercedes? Sig det, hvad du gerne vil have, så får du det. Det er sådan også i den Trump ånd at læse Sven Brinkmanns bog om Trump-ideologien og Trump-religionen, så har du også en sammenblanding af alt det her i herlighedsteologien. Da jeg var 22 år, der fik jeg et scholarship til Kenneth Hagins bibelskole i Corona, og min heldigvis min vestjyske forsigtighed sagde mig, der er et eller andet galt her. Det som så sker efter det her, at vi havde Charles Endifold i Odense i to omgange, det var, at det vældte jo ikke folk. Og der gjorde vi det, at vi afleverede. Vi bad folk om at udfylde sådan en kontaktformular. Og jeg tror, i København og i Odense, i alt var det omkring 800 kontaktformularer, vi fik udfyldt. Og dermed så kunne vi ringe dem op bagefter. Og jeg ville ønske, at I var i kirken i de uger der. Vi havde et helt callcenter. Det var simpelthen sjovt. Det var utroligt interessant. Mange af dem, der havde været inde, var meget betalt af vores lovsang. Atmosfæren. De var enormt betalt af det. Men når vi så kom til det konkrete, om de havde været ved lægen, om de havde synlige og helt åbenlyse fysiske forandringer i deres liv, eller den hende der med kørestolen, så var procenten mellem 5% og 7%. Mellem 5% og 7%. Så siger man, at alle bliver helbredt. Jeg vil ikke turde købe en brugvogn af ham. Det er unfair. Det er simpelthen for billigt. Jeg plejer gerne at sige sådan, at Michael Rosendahl på Københavns Universitet, som er professor i religionskritik, han blev rystet over, at der var 5-7% der blev helbredt. Hvorfor skal vi svinge os op og så love alle mennesker helbredelse? Når det er en af de stærkeste helbredelsestjenester, vi har haft i det her land i det 21. århundrede, at der kan vi dokumentere, det var mellem 5% og 7%. Så skal man lade være med at sige, at alle er helbredt. Det er unfair. Det er ikke i orden. Der må være et eller andet her, som vi har misforstået. Sygdom kommer ikke for Gud. Der er et eller andet galt men jeg tager det bare. Jeg har det heldigvis, hvor det står her. Sygdom kommer ikke for Gud. Sygdom er en konsekvens af syndefaldet. Der er ikke noget smukt ved sygdom. Men et sygt menneske kan sagtens være et smukt menneske. Døden er en fjende og vil altid være det. Men døden kan sagtens være et smukt øjeblik. Fra syndefaldets dage hvilede Gud på den og havde Gud en plan klar, at Kristus skulle genoprette alt. Og allerede i Jesajas bog, kapitel 53, siger han sådan, at han blev hadet og forkastet, hans liv var fuld af sorg og smerte. Vi så den anden side, når han gik forbi, vi regnede ham ikke for noget. Vi troede, at hans lidelse var Guds straf, men det var vores sygdom, han tog med sig, og vores lidelse, han bar.
Allerede i Jesajas 750 år før Jesus har det, at Kristus tager både vores synder og vores sygdomme på sig. Og det var ikke bare vores synder, han tog med på korset, men han kom med fuld og hele tilgivelse for alt, hvad vi har gjort i fortid, nutid og fremtid. Han tog også vores sygdomme og lidelse på sig, og genfødte sundhed er både til ånd, sjæl og legeme. Lukas i evangeliet kapitel 4 citerer også fra Jesajas bog kapitel 61, hvor vi er oppe i Nazaret i forbindelse med, da han tager bogrullen, og så Herrens ånd over mig, fordi han har salvet mig. Han har sendt mig for at bringe godt nyt til de almægtige, forkynde frihed for de fangne, give nyt syn til de blinde og rejse dem op, som er blevet trampet ned. I dag er det skriftord gået i opfyldelse, siger han, ligesom I har hørt. Det vil sige, at helbredelsen fylder rigtig, rigtig meget i evangeliet. Hvis vi tager miraklet ud af nytestamentet, så er der ikke meget tilbage. Og i Markus evangeliet har vi det, en af de sætninger, som man i helbredelsesteologien ofte bruger, at og disse tegn skal følge dem, som tror. De har fulgt mig for mig, og de skal uddrive dæmoner, de skal tale med nye tunger, og hvis de kommer til at tage på slanger, vil det ikke ske dem noget. Skulle de drikke gift, vil det heller ikke skade dem, og de skal lægge hænderne på de syge, og de skal blive helbredt. Disse tegn, og vi skal røre ved tegn, begrebet tegn i dag. Begrebet tegn er vigtigt. Tegn. Tegn på hvad? Vi har, at det er fordi, jeg har lige et problem med at få dem ind imellem her, så derfor ligger dem derovre. Vi skal røre ved begrebet tegn. Fordi tager vi tegnene væk fra apostlenes gerninger, er der ikke meget tilbage. Miraklet var tegn på, at Jesus havde magt over sygdom, men det var ikke nogen forsikring på sygdom. Tegnet, begrebet tegn, det var simpelthen eye-opener for mig selv. For i forbindelse med Endefonds besøg, og det, der kom ud af det, var, at vi inviterede ham en gang mere. Og jeg husker stadigvæk, at vi havde ham i kirken der i februar 2002, og jeg tog toget ind, og jeg tænkte mig selv, jeg kan simpelthen ikke stå på mål for det her mere. Så bliver jeg syg. Regulært syg. Jeg fik feber, jeg fik ondt i maven og ondt i hovedet, og jeg følte mig, at jeg ikke var, det her, det kunne ikke stå model til. Jeg kunne simpelthen ikke stå model til det. Og der viste Gud mig, at tegnet er ikke nogen garanti mod sygdom. Men tegnet er bevis på, at Jesus har magt over sygdom. Og der kom det billede til mig, ligesom med nordlys. Der er øjeblikket, som i Susa Street, hvor det er næsten som om, at himlen er kommet ned på jorden. Hvor det er som nordlys en jul i dag. Man kan næsten blive i tvivl om en jul i dag, om det er nat. Og sådan var det i Susa Street. Det var næsten som en bogstavelig manifestation af Guds ånd. Og så kan der være andre nætter, som er bare mørke. Og det, som er kendetegnet ved det bibelske begreb tegn, det er tegn på til os, at Gud ikke har glemt os. Men det er ikke nogen garanti for helbredelse. Og Bibelen har tegn nævnt adskillige gange, 44 gange i evangelierne, 13 gange i Apostlenes Gerninger og 15 gange i resten. Så begrebet tegn fylder rigtig meget. Tegnene er overbevist af mennesker om evangeliets sandhed. Tegnene var primært for de vantro, for dem, der ikke var med i menigheden. Tegnene beviste, at Kristus havde magt til at tilgive synder. Tegnene var, om jeg så må sige, kirkens kraftbevis udadtil, og ikke nogen sygdomsforsikring indertil. Og sådan er det også i dag. Jeg plejer gerne at sige, at bare et menneske, der rejste på kørestol med 10 år i Odense, eller vi bare havde én dødeopvækkelse ved 50. juni i Odense, det var nok.
havde bare det. Blev alle helbredt i nyhedsmændte? Nej, det gjorde de ikke. Og det er der, hvor gaden springer af. Eksempler for nyhedsmændte om det, vi kalder paradoxerne ved helbredelsesforkyndelsen i nyhedsmændte, det er Johannes 5 med Bethesda-dam, der lå en mængde syge mennesker i blinde og lamme og visne, som ventede på, at vandet skulle komme i bevægelse, men kun én blev helbredt. Hvorfor gik Jesus forbi alle de andre? Det er da et paradoks. Betød det ikke, at de ikke var elskede? Det var de. Men der var kun én, der blev helbredt. Hvad med de andre? Apostlenes Gerninger kapitel 3 har et meget interessant afsnit. Det var her, det skulle drukke. Det er historien op med Peter og Johannes, der er på vej op til templet for at deltage i den daglige eftermiddagsbøn kl. 15. Og som de nærmeste templet så de en mand blive båret hen til indgangen. Han havde været der fra fødslen af, og man plejede hver dag at anbringe ham ved en indgang til tempelpladsen, der blev kaldt den skønne port. Nu er der sikkert mange af jer, der ikke kender templets indretning. Men jeg har altså læst en hel del, fordi jeg har været guide på ture til Israel og kender lidt til templets indretning. Den skønne port er hovedindgangen. Og manden har ligget der i mange år, og han skulle være der hver dag. Det vil sige, i påsken, det år, hvor Jesus dør, der er han kommet forbi rigtig mange gange. Han har set ham ligge der. Han er gået forbi. Kan Jesus gå forbi nogen, som er syge? Jesus har for mindre end 2 måneder været forbi. Hvorfor har han ikke grebet ind på os før? Paulus han siger sådan i 2. Korinther kapitel 12, vers 7. Og for at I ikke skulle blive hårdmodige af de overhovedet store åbenbaringer, bør jeg give mig en torn i kødet, en engel fra Satan, som skulle slå mig, for at I ikke skulle blive hårdmodige. 3 gange bad jeg Herren om, at det måtte blive taget fra mig, men han svarede, min nåde er der nok, for min magt udøves i magtesløshed. Der er gættet meget på, hvad det her det er. Nogle har sagt, at det er en fysisk sygdom. Andre har sagt noget helt tredje. Det er sådan set ligegyldigt. Fase er bare, fik Paulus, hvad han bad om. Nej. Han fik langt mere, end det han bad om. Han fik langt mere, end det han bad om. Min nåde. Der er flere eksempler i Bibelen på det her. Min nåde er der nok. Det er bekræftet 3 gange. Og hvis vi går til 2. Korinther kapitel 11, så siger han sådan, jeg må på skam tilstå, at vi har været magtesløse. Men hvad en anden drister sig til, jeg taler i vanvid, drister jeg mig også til, at de hebræer, det er også, at de israelitter, det er også, at de Abrahams slægt, det er også, at de kristne tjenere, jeg taler rent afsindeligt, jeg overgår dem, har jeg slidt og slæbt, tit været i fængsel, fået slag i massevis, jeg har været i livsfare mange gange, af jøderne har jeg 5 gange fået 40 slag minus 1, jeg har fået pis 3 gange, jeg er blevet stenet 1 gang, har været lidt skibbrud 3 gange, jeg drev rundt på åbne hav et helt døgn, ofte på rejser i fare, på floder, i fare blandt røvere, i fare for mit eget folk, i fare blandt hedninger, i fare blandt by i byen, i fare i ørkenen, i fare på havet, i fare blandt falske brødre. Jeg har arbejdet slidt, ofte har haft søvnløse nætter. Hvad sagde du, Paulus? Har du haft søvnløse nætter? Er du bekymret, Paulus? Hvad siger han så? Lidt sult. Har du virkelig lidt sult? Har din mester ikke lov dig, at ligesom fuglen får sin mad hver eneste dag? Får du ikke din mad hver eneste dag, Paulus? Har du lidt sult?
Ofte fastet, døg kulde og manglede klæder. Paulus havde manglede klæder. Har Jesus ikke sagt, at I skal ikke være bekymret? I får jeres klæder. Hertil kommer det, at som dagligt trykker mig, bekymring for menigheden. Paulus, hvorfor er du bekymret? Har Jesus ikke sagt, kast din byrde på mig, så sørger jeg for dig? Hvem er magtesløs, uden at jeg også er magtesløs? Hvem falder fra, uden at det også sviger i mig? Hvis jeg skal være stolt, vil jeg være stolt af min magtesløshed. Jeg stod nede ved Paulus' grav for nogle år siden, så gik jeg ned til kisten, der hvor man mener, han ligger begravet. Så lagde jeg hænderne på kisten, så sagde jeg, Paulus, tusind tak for dine 13 breve. Tusind tak for din ærlighed. Her kan jeg være ved. Her kan jeg være ved. Tusind tak, fordi du har holdt det ud i sådan en ærlighedsteologi. Og der er ikke plads til de sorte sider, de skyggesider. Tusind tak, fordi du var ærlig, Paulus. Du lå at se ind i din smerte. Du lå at se ind i dine depressioner. Når du var depressiv, du lå der på bunden af et fangehul og tænkte på menighederne. Og manglede klæder og var sult. Sulten. Det er godt nok godt, at det her er med i Bibelen. Og så er der et andet afsnit også fra Filipperbrevet. Men jeg har fundet det nødvendigt at sende Epafroditus, det er et mærkeligt navn, tilbage til jer. Min broder og medarbejder og medstrider, jeres udsending og tjener, der skulle hjælpe mig, hvad jeg trængte til. Han længes efter jer alle og er urolig, fordi I har hørt, at han blev syg. Ja, det var, han var døden nær, men Gud forbarmede sig over ham, ikke blot over ham, men også over mig, for at jeg ikke skulle have sorg på sorg. Sorg på sorg. Den største prædikant, teolog, formidler af det himmelske evangelium, som verden nogensinde har set, Paulus fra Tarsus. Han havde sorg på sorg. Sorg på sorg. Om det betyder, at flere af hans medarbejdere er døde, det ved vi ikke. Men at flere af hans medarbejdere var syge, læser vi om. Erastus blev i Korinth. Trofimus lod at blive i Milet, for da han var syg. Punktum. Der er hverken bøn, faste, uddrivelse, ånder eller noget som helst. Der er bare et punktum. Og så den her klassiske, som jeg synes på en måde er sjov. Bliv ikke ved med at drikke vand alene, men brug lidt vin for din nerve og dine hyppige svagheder. Paulus, eller Timotheus, du er altså et squat. Du er ikke så fysisk stærk. Der er hverken bøn, faste, uddrivelse og ånder. Der er et punktum, og der er noget naturmedicin her i form af en glas vin. Det er den stærkeste profet, verden nogensinde har set. Den stærkeste prædikant, verden nogensinde i kristendommens historie har haft. Tag et glas vin, kammerat. Når du er ondt i maven. Hvor jeg elsker Paulus' ærlighed. Skal vi, der tror på Jesus, dø? Har Jesus da ikke besejret døden? Læser vi da ikke om en dødeopvækkelse i Nyt Testamente? Når nu Jesus døde for os, hvorfor i alverdens rige lande skal vi så dø? 1. Korinther kapitel 15 har et afsnit, som vi plejer at læse i forbindelse med begravelser, men det er på en måde rigtig godt for os, og jeg skal ikke læse den lange tekst her, men det er forkrænkelighedens budskab, Paulus siger. Han siger, så lang tid vi er her, så lever vi et forkrænkeligt menneske og forkrænkeligt læme, og det læme, det forgår. Mine damer og herrer, det er sådan hjælp, men det starter allerede som 20-årige. For der går det direkte nedad. Det er sådan de gode nyheder. Men vi lever i en forkrænkelig verden. Hvis vi træder ud i vores teologi og vores praksis ud af, at vi er i en forkrænkelig verden, så har vi simpelthen mistet jordforbindelsen. Forkrænkeligheden er naturlig. Da jeg var travlt optaget med at bygge efterskole i starten af 80'erne, der var dagene ofte meget lange. Og jeg havde en øjensygdom på højre øje her, som gjorde, når jeg blev meget travlt og ikke fik nok søvn, så gik det betændelse i det, og det var rigtig, rigtig slemt. Jeg var ikke øjenlæge i Hobro, og han sagde til Poul, at hvis det her, du bliver blind,
hvis ikke at der bliver styr på den betændelse der, så bliver du blind på højre øje. Der gik jeg, jeg oplevede forkrænkeligheden. Jeg var 32 år. Jeg oplevede virkelig at blive ramt af forkrænkeligheden. Så gik jeg frem til forbøn på et af vores sommerstævner, og så gik Frederik Rasmus fra Aarhus, han gik hen og lagde hænderne på mine øje, og så blev jeg monumentalt helbredt. Jeg ser bedre på højre øje i dag, end jeg gør på venstre øje. Og der er gået over 30 år. 35 år. Jeg blev monumentalt. Der greb Gud ind i forkrænkeligheden til et tegn på, at Gud han er med mig. Og vi kan få lov til at opleve mirakler og under midt i vores tid. Men vi lever i en forkrænkelig verden, hvor det går ned ad bakke fra det 20. år. Hvor var dødeopvækkelserne i nyhedsmændet og i kirkens historie? Tegn på det, som en dag vil komme, når alting skal blive genoprettet. Men døden bliver aldrig ophævet i den første kirke. Folk døde. Vi lever fortsat i en forkrænkelig verden og i en forkrænkelig krop. Men en dag får vi et nyt herlighedslegeme, et uforkrænkeligt legeme, og alle de døde skal stå op igen, og vi skal opleve en genoprettelse fuldt ud. Lazarus, som blev opvakt for de døde, døde igen. Og så har Paulus i 1. Korinther kapitel 15 en fantastisk om det nye herlighedslegeme. Jeg elsker Kirsten Mørk og fra Mors. Jeg var død i 11 minutter. Hun beskriver, da hun møder Jesus oppe i himlen, hvordan hendes legeme var. Hun møder også sin søn, som hun mistede, da han var 4 år. Han kommer løbende hende i møde og råber mor. Og han havde sådan en sjov krølle her, lyshåret, med lille sådan barnekrølle her. Og Kirsten, der kommer gået ind i himlen, der ser hun ham gået med det der. Det var hendes knægt, som var død som 4-årig. De kunne genkende ham, men han havde et hjerteslæge. Og så er der for øvrigt en sjov historie op for himlen der, hvor hun fortæller, at hun kommer hen, for hun skal møde Jesus som dommer over hendes liv. Og så kom de hen til reolen. Så er der sådan en reol med hvide ringbind. Jesus siger, det er alle de gode ting, du har gjort, Kirsten. Og så var der en kæmpe reol på bagvægen af sort ringbind. Det er hun tur ikke at spørge, hvad det var. Og da de så havde genbudt de hvide ringbind der, så siger Jesus, så kigger de over på de sorte. Og så er det, gispen, hvor mange ringbind er der her? Så sagde Jesus til hende, Kirsten, det var derfor, jeg døde for dig. Så blev de hvide som sne, altså. I himlen har vi et nyt herlighedslegeme. Jeg tror simpelthen, at vi kan kende hinanden, når vi kan kende den. Paulus, eller disciplen kunne kende Elias og Moses, selvom de aldrig mødte ham. Dem, altså, de var døde langt tid før, de var født. Men de havde et herlighedslegeme. Deres slæme skinnede. Hvis vi påstår, at Gud vil helbrede alle, at det ikke kan være Guds vilje, at du skal dø, og at vi som Guds børn har krav på at komme af dem og fri af alle sygdomme, så går vi længere end skriften tillader. Apostlen Johannes advarer i 2. Johannes brev kapitel 1, vers 9, mod dem, der gik for langt. Herløs teologien gik alt for langt. Den miskrediterede pædagogiske troværdighed. Vi mistede vores troværdighed, fordi vi ikke fik lov til at være ærlige og få ærlighedens teologi ind i pædagogiske, men den blev farvet af herlighedsteologien. Og jeg ønsker, at vi har fået rodet op i det noget før, end bare her i det 21. århundrede. Vi kan let komme til at love mere, mennesker mere, end skriften giver mulighed for. Og hvis vi lover for mig, så mister mennesker tilliden til os. Min egen vej, jeg skal lige springe det her over, fordi tiden er gået. Min egen vej
omkring alt det her, så er det, at da jeg som 28-årig var gift, og vi havde lige fået vores barn, vores søn, og min kone bliver meget alvorligt syg, og bliver ramt af en voldsom krampe, som gør, at hun er uden ilt i 8 minutter, og hendes hjerne bliver ødelagt. Hun ender på et plejehjem, og jeg er alene tilbage ved vores søn. Det sygdomsleje der, det blev min budspæk til bekendelse af alle de ting, som jeg burde have opdaget og set og havde undgået alt det her. Samtidig med, så blev det også min jobskamp, min kamp, ligesom Jakob kæmper mod Gud. Og jeg kunne simpelthen ikke, vi havde løfterne i Bibelen om helbredelse. Min søn savnede sin mor, han var 1 år, og udsigten til, at hun kunne ligge der i 20 år, var ubegribelig for mig. Og jeg havde virkeligheden, at når så de her afrikanske prædikanter, de kom ind på sygestuen, ind på plejehjemmet, så fik jeg altid aftalt som med plejehjemspersonalet, at der var ro på sådan på gangen, men det var ofte højt råbende helbredelsesprædikanter, der var der, og det var ufattelig ensomt, når de gik væk, og der ikke var sket en klap. Når sygeplejersker kom ind og spurgte mig, har du det godt? Og alle de andre pårørende inde på de andre stuer havde hørt, hvad der foregik. Og det var de der to teser og antiteser, der stod og birrede, og jeg kunne simpelthen ikke få det der til at mødes i en eller anden form for forståelse af det. Og så kommer Gud, og jeg ved ikke, om det var fordi, jeg læste filosofen Hegel. Det var først bagefter, jeg fandt ud af, at den tyske filosof har det der med antitesen og tesen. Men så kom Gud og viste mig, Paul, jeg er syntesen. Mit navn er, jeg er din trøster, din hjælper. Jeg er din Gud. Jeg er din hyrde. Jeg er ansvar for dit liv. Og det, at jeg ikke skulle få tesen og antitesen til at mødes i en eller anden form for virkelighed, det var en kæmpe lettelse for mig. Jeg kunne overgive det til Gud og sige, Gud, efter 2 år døde min kone, og vi flyttede til mig, jeg fik et helt nyt liv. Og den første lærer, jeg ansætter på efterskolen, det er min nuværende kone. Det er den bedste lærer, jeg selv skal få til at foretage. Vi kan ikke udregne Guds tanker. Og mange af os kæmper med det der med, at vi kunne ønske, at det kunne være sådan. Har vi frem til 10 minutter mere, eller 5 minutter mere? Okay. Det, som er så helt afgørende for os, for at vi kan være i alt det her, det er, at det, jeg havde med mig op på plejehjemmet, det var en historie fra min kone, som havde fortalt mig en oplevelse, hun har haft i København, da hun var sygeplejerske i København, om at hun havde set en blind blive helbredt. Og det gjorde et enormt indtryk på hende. Det havde med i baghovedet, da jeg sad på plejehjemmet. Samtidig med, havde vi nede i kirken, i Pinsekirken i Herning, oplevet lige ugerne før min kone bliver alvorligt syg, et besøg af en afrikansk, eller en hvid sydafrikaner, som havde noget gennem til helbred. Og han var virkelig et herligt menneske. Jeg husker en gammel dame op fra Holstebro, som var 38 år, hun er gået, eller 42 år, hun har haft en rygskade i over 30 år. Hun kom med sine 2 stokke op til forbøn, og da han så bare lige rør ved hende, så smider han sin stok op i loftet, og gav brav af den verden. Og hun var monumentalt helbredt. Da jeg sidder oppe i min kone på plejehjemmet, der sidder med de 2 historier. Og det holder jeg fast i. Men jeg kunne ikke få det til at hænge sammen. Indtil at Gud har vist mig det der. Når tesen og antitesen ikke kan hænge sammen,
så giver Gud en syntese. Og det ord, det ikke er en forklaring på lidelse, men det er, at han er i lidelse. Mit navn er, jeg er i lidelse. Jeg er sammen med dig. Jeg er med dig. Jeg vil aldrig slippe dig og aldrig forlade dig. Der er han lignagtig i lidelsen. Tegnene er som nordlys. Tegnene er som nordlys. Et vidnesbyrd om, at han er om bag ved skyerne. At der er en verden, en dag, hvor skal det ikke længere være skygger på den her jord. Der skal sol og måne holde op med at skinne. Der skal Herren selv være vores lys. Der er ikke længere skygger. Men indtil da er tegnen nordlys på, som nordlys på, han ikke har glemt os på jorden. Tegn er enormt vidnesbyrd i forhold til ikke-kristne. Masser af mennesker husker Mia herude for topflugten. Efter alt det her med Indifonden, så tænker jeg, at jeg kommer aldrig til at bede for syge mennesker mere. Jeg kan ikke bede for flere. Da vi havde bøn for syge i kirken, så gik jeg udenom. Selvom jeg var præst, pinsepræst, det er et rimelig stort problem. Jeg gik udenom, indtil jeg en dag simpelthen fandt nede i Omatas sådan en salveolieflaske. Så var der afstanden mellem mig og den, jeg skulle bede for, at det er noget mærkeligt noget. Nogle gange så har man brug for sådan nogle symboler for at komme videre. Og det var i forbindelse med Hans Berntsens møder. Jeg er fan af Hans Berntsen på mange måder. Der er også nogle ting, jeg ikke forstår. Men jeg har været vært for ham i 10 år. Og en af de største øjeblikke for mig, det var lige i 2004, altså 2-3 år efter, hvor jeg virkelig har kæmpet med det her med, at jeg kunne bede for syge som præst i Pilskirken. Og hvor jeg fik det med salvolie, og fik det med ind i lokalet, så kommer Mie ud fra Toflund her. Hun har brækket, hun har faldet af en hest, og var fuldstændig lang i den ene side, og havde fået alle nervetråde i højre side af armen her, revet over op på, eller fordi hun havde så ondt det, så havde de skåret nervetrådene over. Så kom hun ind til møde med Hans Berntsen. Hans Berntsen aner ikke, hvad hun er syg, hun har korset på. Så lægger han bare hænderne på hende, og hun går ud i spejlet, ud på toilettet, tager korsettet af og strækker armen op. Hun er monumentalt helbredt. Hans Berntsen lærte mig at være ærlig i forhold til sygdom. Han har altid sagt, jeg kan ikke garantere noget. Jeg kan ikke garantere noget, det er Gud, der helbreder. Og hvem Gud helbreder, den komité sidder jeg ikke i. Men jeg har set, hvor stærk en helbredelsestjeneste er. Jeg har simpelthen set nogle ting. Astrid nede fra Torø, som kom ind, lige efter at hun havde fået sin dødsdom på Vejle sygehus med kræft, og så skulle hun bare lige med til Hans Berntsen, og hun kom ind og fik salve med olie, og så gik hun på sygehuset om søndag, om tirsdag eller mandag, og fik at vide af lægerne, der skete et mirakel. Og det er synligt for hver, hun har siddet der i 10 år til Hans Berntsen, og hun har været der hver eneste gang, hun er monumentalt helbredt kræft. Vi er i en situation, hvor Gud, han virkelig som nordlys, kommer ind i vores verden og siger, hallo venner. Det er fantastisk, at Gud stadig griber ind. Men det er et tegn. Det er et tegn på den kommende verden, at alting skal blive genoprettet, og at alting skal blive godt igen. Indtil da er vi for en forkrænkelig verden, hvor vi er i forkrænkelighedens univers, og vi glæder os over hver eneste gang, der er nogen, der bliver helbredt. Men tegnen er ikke nogen garanti. Det er et tegn fra himlen på, at vi ikke har glemt på jorden. Og så for at blive i billedet med tesen og antitesen, når vi oplever, at det virkelig, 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 virkelig er svært. Min nuværende kone, er opereret på kræft 3 gange. Jeg har en handicappet datter, som er infertil autist. Og hendes eneste sygdom er, at hun mangler et enzym i hjernen fra at være normal. Af de millioner enzymer, der er i hjernen. Et enzym. Og da Katarina var
med mig til helbredsmøde på hans spørgsmål, at ja, hun er gået frem mange gange til børn. Gud, kan du ikke bare lige skabe det inde i en syg? Det er småttesafdelingen, Gud. Du kunne skabe hele universet, himlen og jorden og havet og det hele. Kunne du ikke lige skabe det her lidt i en syg? På et tidspunkt, så skrev min datter i sin dagbog, den eneste vers, hun kunne huske, det er, min Gud, hvorfor har du forladt mig? Min Gud, hvorfor har du forladt mig? Hun så andre blive helbredt, men den ene en syg er stadigvæk i besøg. Hun er kommet over det, og den eneste i vores familie, der er forfatter. Hun har skrevet bogen, når drømme ikke går efter lige efter bogen. Når drømme ikke går lige efter bogen. Den er udsat på en måned for forlaget. Så det er den der ærligheds, den sælger billetter. Den der ærlighedsteologi, den sælger også billetter. Også når vi ikke får ændret det sammen. Og det som er min pointe i aften også til jer, det er, lad ikke være med at bede for mennesker, som er syge. Hvis mennesker er syge, så overgiv dem i Guds hånd. Miraklet sker og er et tegn på verden. Miraklet sker, og nogle gange kommer de i bølger. Og det kunne være fedt med sådan en gang af Azusa Street-vækkelse. Og bare kommer sådan en bølge af guddommelige manifestationer. Men der er nætter, julinætter, som er bare så mørke, at vi ikke ser en eneste stjerne. Og hvis vi oplever sådan nogle perioder i vores menighedsliv, i vores eget liv, så er Gud jo stadigvæk bag ved stjernerne. Han er der stadigvæk. Og han lader os forstå, at hans navn er, jeg er, og jeg er med dig alle dage indtil verdens ende. Min kone lå på kræftafdelingen i Vejle, og vi har fået at vide, at det var alvorlig kræft. Og hun har en blodsygdom, som gjorde, at hun mistede sin arbejdsevne, da hun var 43. Og efter første operation, så er hun nødt til at have en anden operation med det samme, og jeg ved, at det kan hun ikke tåle. Og hun bliver kørt ned på intensiv og går i gang med anden operation. Og vi ved bare, at hendes almindelige tilstand er sådan, at det er sandsynligt for, at hun ikke overlever. Og jeg tænker mig selv, mistede jeg også min anden kone? Og så kan jeg huske, mens hun lå der bevidstløs, så sms'ede vi rundt til nogen i billedet, så sagde, du må ikke gerne bede for os. Nu er vi virkelig gode. Nu er vi virkelig gode for, at vi beder for. Og så sker det, at kammeraten vågner op, så ser hun forbønden komme ind i rummet. Så hun er helt vågen. Så siger hun til Paul, forbønden kommer ind i rummet nu. Og jeg kunne ikke se noget. Jeg kunne se op på skærmen, på hendes puls. Den blev normal. For det sekund, hun siger, at forbønden kommer ind i rummet, der var hendes puls helt normal. Vi må aldrig lade være med at bede for mennesker, der er syge. Vi kan overgive dem i Guds hænder. Gud kender alt. Hans navn er, jeg er. Jeg er altid med dig. Om det ender med helbredelse, eller vi må leve med vores begrænsethed, som min datter, så lever vi i vidsthed om, at en dag skal alting genoprettes. Halleluja. Og alting bliver genoprettet. Amen. Vi beder sammen. Tak fordi du er sammen med os. Tak fordi du viser os, hvor meget du holder af os. Tag for tegnene, som sker i vores tid, at du griber ind i menneskets hjerte og liv. Hjælp os at være troværdige i den forkyndelse, vi har, og det, vi lover mennesker. Hjælp os ikke at være unfair over for mennesker, ved at lyve nogle ting og overdrive nogle ting. Jeg beder sådan om, at vi må lære af Paulus om at være ærlige og oprigtige. Hjælp os at leve i det univers af apostlenes gerninger. Amen. Tak skal du have, Paul, for et stærkt ord til
til den lamme mand, der blev helbredt ved Bethesda, og til dem, der ikke blev. Yes. Det var godt at være med. Tusind tak. Og så ved jeg ikke, om det næsten bliver en lille smule spooky, men jeg ved heller ikke, om du trænger til det på din mave, men en lille hilsen skal du have som symbol for, at du har været her. Og så håber vi på, at der er kommet en god gave til Himmelske Dage. Det er et fantastisk arbejde. Poul har slidt en krig med det i mange år, og har overbevist magt og meget om, at det er et vigtigt arbejde, og har også trukket det i en retning, som jeg er sikker på, at vi også herfra værdsætter. Så tusind tak for din indsats der, og i øvrigt, vi ønsker dig Guds velsignelse, og vi beder dig om at tage en hilsen med hjem til Margrethe. Og tilbage er der vel så at sige, at på søndag har vi gudstjeneste igen, kl. 9. Og frygt ikke, fordi kl. 9 er i virkeligheden kl. 10 på søndag. Yeah. Det, så der får man en time for jer, så det går næsten helt gelinde. Og dem, der er til rundstykker og Jyllandspost hen over formiddagen, de kan nå den kl. 12.30, hvor vi har lovsangsgudstjeneste. Så velmødt på søndag, og det at være sammen igen. Om 14 dage, der er det ikke en, men 3-4 stykker, vi skal have på podiet. Der er emnet skabt i Guds billede til kærlighed. Og vi har vælger at sætte fokus på, og der er nogen, der har lovet at medvirke til at sige noget om, hvordan man oplever at være mand, og en, hvordan man oplever at være kvinde, og så et par om at være gift, være ægtepar, givet til hinanden som mand og kvinde. Det bliver en spændende aften, og jeg har bedt Lars og Leila Brummer og en, som jeg ikke lige skal sætte navn på nu, om at give det her nære vidnesbyrd om det at være i det til daglig. De skal ikke læse en bog om det først, men man skal give det her et indtryk af, hvordan det er for dem, fordi der bliver noget at spejle sig i på den måde. Og tak også, Poul, fordi vi fik lov at spejle os lidt i din historie her til sidst. Det er vist nok det, jeg skal sige om to gange, altså om 4 uger, der er der så fællesspisning igen. Det skal I lige selv være opmærksom på. Det er faktisk lidt et privilegium, der er nogen, der gider komme og lave mad til os, og vi får det der fællesskab med hinanden. I aften var der ikke alt for mange, der havde været opmærksom på det, kan jeg sige, men prøv at være der om 4 uger. Det er godt at være sammen, og godt at hygge sig på den måde, få lidt socialt fællesskab ind over det. Nu må I have en rigtig god aften i jeres grupper. Tusind tak for nu.